Hej, så er vi tilbage igen, eller ja, tilbage igen med episode 3. Ja, vi er så kommet til en Champions League-kamp mod Juventus, som ja, jeg ikke får lov til at spille den åbenbart. Så det, den simulerer vi bare lige hurtigt, så ja, så vi kan få det overstået. Så det. 1-1. Bunderøv, mand. Det er selvfølgelig også klart, at det er på fundet stå på mål, så er den jo klokkeklar. Hvad bliver nu? Pizarro er tilbage ved Nazi. Nej, I skal ikke være tilbage. Nu. Kom, nu videre med den simulation. Kom nu. Hvorfor må jeg ikke spille? Jeg kan ikke blive bedre, hvis jeg ikke må spille. Dommer. Træner en eller anden, altså. Så vinder vi selvfølgelig. Så er det klart. Så vinder vi stort. Det er jo... Philipp Lahm har fået kontent. Jamen, jeg er ligeglad med Philipp Lahm. Han er ikke på min plads, jo. Bundesliga. Og pokal. Jeg må spille ud mod Frankfurt i pokalen. Så nu skal jeg være med i pokalen til at sørge for, at vi ikke fejler. Nice. Schleicher. Jeg er bange for Frankfurt. Det er fedt, hvis jeg skal gå ind og ændre på opstillingen, så den får noget, der tilpasser mig. Fordi når jeg striker nu, så jeg kan få lov til at være åben mand, alene mand på mål, eller noget sjovt. Nej. Gå væk. Jeg gider ikke drible. Lad mig. Står bare og lader mig selv være. Nå, så blev jeg bange. Nå, fuck it. Aftenkamp. There's no doubt, Alan, in Germany, the domestic cup is fiercely contested, and here we have the Deutsche Pokal. Ja. Det er sådan en deutsche Spacken. Strong, powerful sides physically, so it's not going to be a game for shrinking violets, I think. Bayern Munich hoping that they can reach the same heights again as they did in their away win against Borussia Mönchengladbach. Yeah, impressive that 3-1 win, and I think that's going to be enough to carry them through here with another win. Let's get to that. Today it's Frankfurt in our match, and they play Bayern Munich. Now Rafinha, Schweinsteiger, an opening for Bayern Munich. Goodness, they needed him then to clear that. Hvad sagde den? Var det danset? Jeg ser tilbage igen. Den er for, der er den umiskendelige. Det kan ikke være danset. Selvfølgelig er det danset. Switzerland gav Argentina such a tough game in the knockout phase. Shaqiri was again a poor... Hvorfor giver den ikke til mig? Jeg står frit midt i det hele, mand. Ribéry, din store gorilla. Det er sgu ikke min skyld, altså. Hold fandme også lige meget. Så ind ad dæk, ind ad dæk, ind ad dæk, ind ad dæk, over dæk. Hvorfor slipper du markeringen inden, altså? Nu er så ikke gulerødder. Nu er så de godt nok irriterende. For hele Dante står højt op, mand. Det er så plads, står Dante på. Nu står hvor han var åbenbart bare sluttet for at hygge sig op foran. Lad os bare lige læse rundt her lidt op og se, hvad der sker. Lige hjemme, lige lægge lidt pres på ham, bare for at irritere ham. Så kører I ellers bare. Skal jeg virkelig sælge ud til ham? Shaqiri? Hvad er Shaqiri, hvad er det der? Det er ikke mig, der gjorde noget. Dommer. Offside, thank god. Jeg er bange. Jeg havde... kun lidt offside, jo. Booking? Ja, det var ikke mig. Jeg gjorde ikke noget. Højbjerg, hvad fanden laver Per Emil på banen? Det er første gang, jeg ser ham på banen. Nice nok. Hvad fanden er det for et sted at lægge en bold? Der er han til din store gorilla. Han ligger langt. Nej, hvad laver jeg? Hold kæft hvor er det dårligt der, mand. Jeg kan jo se, at jeg får den. Hold kæft hvor er det ringte der, mand. Det er simpelthen så uduligt der. Kom nu, Dante. Dante, du kan ikke tabe det røde stød. Fysisk muligt for dig.
Montoya. In a goal. Here's the try. Still in play here. And that will clear Wirklich the danger. Mal auf Weapon. Vor der Ring, man. Nur der Two-Kimmel ist also erbrannt. Der ist ja gut genug, doch. Få nu lige fat på ham. Han skal ikke slippe fri. Godt, det der. Rigtig stor klæring, så til gengæld, men... Det er sådan en lidt bedre klæring, det der. Frank Ribery. Frank Ribery. Lige før man skal spille på tysk, så er tysk kontakter på. Here's Ribery. This will be the decision for the match official today, Dietmar Schönleber. De er sure på hinanden. The balance of the match is changing with the red card, even though the scoreline is still level pegging. Så det vil sige, at din mand i undertal, det må være en... Jeg har nok ikke flere gange set deres opstilling. Hvad fanden er den her? Jeg tænker, at den må være højre midt eller sådan noget måske. Så det... Så lad os se, hvor han ligger bolden henne undertal i stedet. Sikkert et eller andet mystisk sted, som ikke giver nogen mening. Ja, selvfølgelig er det undertal i stedet, der giver mening. David Alaba. Oops, sorry! Great piece of defending. Jeg kommer muligvis lige til at fælde Shaqiri, bare en lille smule. Hvor ligger du den der, altså? Hvad laver I? Nej, det der gør I ikke igen. Det der er sådan noget med en målmand for... Nej, ikke engang anden division Vest kan gøre det, altså. Simpelthen nej. Det er skøjt. Hold nu op med det pjatteri at få den bold, der glider. Kom nu på ham. Åh, nu er jeg. Thank you, my man. Now, Rafinha. Montoya. Ah, kom til det ind på ham. Dumt det der. Bare rigtig dumt. Dumt og farligt. Here's Ribery. Montoya. Jeg ved godt, jeg kan score herfra, men jeg skulle lige... Hvor er hjørnet? Hvorfor må jeg ikke tage hjørnet nu? Så læg den lige hen, så nej. Dante! Den skal fucking være i målet der. Dante, den store mål. Fløjt nu den første halvleg, så vi kommer videre med anden halvleg og får scoret nogle kasser. Tak, dommer. Altså, ikke om vi skal spille kampen færdig, kan man sige, så... Altså, det, ja, det er en forknald- eller faldkamp, så der er ikke noget pulje-pis her, hvor vi skal... Hvor vi kan fortsætte næste tre timer, så... Så vi skal have en finde en vinder her. Helt præcis, hvad er på bunden i det der? Få nu lige fat i den bold. Jeg kan ikke lide, når I gør det der, dumme nu. Godt det der. It's a quick break. Ah, jeg kommer til den på ham. Jeg gør det altid det der. Jeg skulle bare spille den ind, der var fucking kæmpe chance der. Sherdan Shaqiri. Not many players get hat-tricks in World Cup finals. What the fuck? Hvad fanden er det? Third group game. Sherdan Shaqiri managed that great feat for Switzerland against Honduras. All three in a 3-0 win. Jeg skulle bare blive bundet. Balic. Jeg gider ikke lade det finde. Det er ikke sjovt. Bastian Schweinsteiger. Going to be a substitute now for Bayern Munich. Bare en mulighed, vi skifter ud. Bare please, det er mig. Yassine Benzia. That's a good chance now to cross. Opportunity here. He's got it away. Find the league ball, boys.
Altså, det kan godt være, at nogle gange beder om bolden på bestemte steder, men de kan også godt tænke sig lidt om nogle gange, synes jeg, altså. Hvem er det, der skifter ud? Take, please take mig. Yes, take mig. Skide godt. German scene, the Bundesliga fixture. Et eller andet mystisk i Frankfurt. Hvem er det? Uden med Robben, ind med Ribéry. Eller omvendt. Ind med Robben, ud med Ribéry hedder det. Looking at the bench, it's Bayern who are making the move with the substitute. Ralic comes in with a tackle. Yassin Benzia. Jordan Shaqiri. Riff. And in goes the cross. Good judgment there to make that interception and clear the ball away. Det er næsten ikke mig, så vi har brugt alle tre udskiftninger, tror jeg. Og så kaster han den ind til mig, ja, selvfølgelig gør han det. Selvfølgelig skal han kaste den ind. Det eneste, der var der ikke nogen chance for at vinde bolden nogensinde, altså. Til mindst det spiller i verdenshistorien. Got to be. Kæft for det, ringe mand. Satan. Nu må vi kraften lige tage sammen, altså. Jeg gider ikke ud for længere spilletid. Jeg har magt og brik, mand. Jeg gider det ikke. Okay, interessant. Nu er vi klar. Robert Lewandowski. Here we've got the possession stats so far for you coming up on the screen. Well, nothing to split the two sides. So when you're looking for somebody to pick out a hole, create the pass, create the goal. Så han ligger den til mig, selvfølgelig ligger den til mig. Det er klart. Men ikke engang beder om bolden, det kan selvfølgelig også ind til mig, det er jo klart. Skarpt vil være irriterende at ødelægge det for mig. Balic. De skal bare ikke have lov til at score, det skal de ikke. Jeg tror muligvis over, så er sorry, målmand! Sorry! Jeg håber mig, det er for sejt, så. Det er altid nu. Jeg er også blevet dømt om de om 2 minutter, eller alt andet svagt. Det har jeg set først. Riff! Riff for helvede, jeg blev fucking lagt ned, mand. Hvor er fanden holdet? Åh, han er langt. Og det er så det samme sted, han lagt de sidste 3 minutter. Offside. Hold nu op med dem offside, når vi har bolden. Det er så, jeg synes, det er så irriterende at se på det der, altså. Okay, det var så nok sikkert det eneste, der ikke var nogen. Så fik han ikke bolden. Der er han lidt meget tydeligt om at gøre det. Bare tilbage og stille mig ned og vente dig. Nej, nej. Så er det nu klæret. Jeg tror, jeg var offside, men jeg ved det ikke. Der er kun en måde. Ja. Kom nu. Fair play to that defense. They were all in touch with each other. It was a good line that they held. Bastian Schweinsteiger. Jerome Boateng. This could be a chance. Oh, he's broken away. Here's the chance. In with the chance. Det er så vigtigt det der, mand. Værsgo til fansene, det der. Det er så vigtigt at score 3 minutter fucking før tid. Hold kæft på den næsten sådan Frankfurt, da vi skal i forlænge eller straffe eller sådan noget. Jeg står bare og venter på den derinde og kalder på den, og stille og roligt lige vender sig rundt derinde med lortet. Vi ser den igen. Montoya, et mål i Deutsche Pokal. Så skal de, jeg ved bare, hvorfor ved jeg bare, de scorer nu. Jeg skal selvfølgelig med jinxen, men bare de scorer nu. Så skal du bare løbe. Løbe. Ikke løbe, løbe. Og så laver de en psykopat-clearing, som ikke er offside. Det er bare... Hvordan så lige ud? Kom nu, drenge. Hvor helt præcis hvad skal den ligge derfor? Ah, sandt. Hallo, ref! Müller! Værsgo, Müller.
Godt lavet. Så er den vist også slået fast, den sejr. Fucking straffe der, mand! Tror det, dommer. Altså, men jeg er sikkert ikke lige få lov til at tage straffet alligevel, så det er godt det samme. Vi scorede der. Så ja, det er en pokalkamp. Og jeg fik blevet skiftet ud, for en gang skyld. Så skal vi lige gå efter et mål mere. Hvorfor spiller bolden med? Hvad er det for nogle bøsser? Scheisse. Skal vi lige lægge alt ind på for det ekstra mål? Kom nu, drenge. Slut. Så skal vi se Robben. Hvorfor skulle vi se Robben? Hvad har Robben helt præcis lavet i den kamp her? Og Schweinsteiger. Ved som det var meget, det er meget der sikrede sejren. Det var meget der skulle lave første mål. Det var meget der lavede afgørende mål. Angrebsplacering, du ser en. Nice. Vi vandt. Hvem er ellers? Nürnberg vandt. Okay, det må det jo meget se. Vi tager noget. Jo, jo. Dortmund besejrer Schalke. Lænding kommer Philip Lahm tilbage. Jo, jo. Fortsæt. Så er jeg lov til at spille den kamp ellers. Ja, det må jeg jo. Så må jeg ikke spille. Jeg må også spille på pokalen, det er jo klart. Så kom nu lige. Gå nu væk. 2-0. Jo, jo. Nå, jeg kutter lige hurtigt ind til at få lov til at spille en kamp igen. Det er den 5. november nu i hvert fald, hvis vi bliver selvfølgelig. Så er vi tilbage igen. Ja, nu skal vi spille mod Frankfurt. Eintracht Frankfurt, ja. Det er ikke det samme Frankfurt-hold, som vi lige har mødt en gang. For det er ned. Det er mig, der laver det hele. Hvorfor kan jeg gå ned af? Kom væk. Fucking lort er det spil. Nå, så er jeg bare stået der med den her. Så løber han. Så skal vi bare. No wonder he's starting. He's probably first name on the team sheet. Yeah, I would imagine so. And the opposition, I'm sure, would have spoken a lot about him in the dressing room beforehand. A danger man. Nu skal de fandme ikke have et hurtigt mål. Det gider jeg ikke se på. Få noget fat på ham. Få noget fat på den bold. For satan, det er også bold. Hallo, ref. Godt, det er fat den godt, det der. Nej, okay, ikke godt. Montoya. Så løber vi bare lige mod mål. Nej. Hvordan kan jeg skyde så meget over mål? Hvorfor kan jeg så dårlig? En ondsvær panikafslutning der, så ender bare kom til at holde, hvad er det, ja, rundt. Hvad er det for lang tid? Eller tre, som nu hedder Rumble Pad. Du skal lægge den til mig, ikke uden for banen. Svær mange gold også. Kom nu, spark nu den bold ud. Tak. Det er sådan, at målmanden på mod lang tid på ingenting. Det klør. Jeg er blevet bedre til at lave stående sejlen nu om igen. Så lidt andet får jeg derude, at jeg står her så dumme. Nej. Få nu fat på den bold, tak. Hvad fanden er det? Få nu fat på den. Nej! Vi skal have lidt bedre styr på det næste gang, drenge. Det er sådan en forsvar, at sejlede om inden det gør. Du skulle fucking være startet for Real Madrid i stedet for. Jeg skal have mere skudstyrke, altså. Jeg skyder helt stort lige nu. Det problem er også, at jeg, hvad skal man sige, jeg er bange for at holde rundt for meget nede, fordi der jeg har en tendens til, at jeg er overkommet til, eller nu skal det. Jeg er bare ender med at skyde den for højt, og så jeg, de ender, jeg er ikke selv god til at holde den nede. Ja. Nå, så spiller vi smart, hva'? Tiago. Iron Robin.
David Alaba. Alaba, hold op med det pjat der. Og så... Hold op med det pjat der, altså. Rosenthal. Martin Lani. Den er sgu da ud, mand. Ref. Martin Lani. Shit. Ja, det var sådan et bedst duo, gør jeg nogen gange. Rosenthal. Kom nu, få nu fat på den bold. Altså, hvad sker der? Hvad fanden sker der for Frankfurt? De går psychopeds på os lige nu. Få nu fat på den bold. Hvad lad nu være? Sæt. Det er fuldstændig tåbeligt at se på. Jeg synes virkelig Bayerns forsvar sejler det spil her. Det er ja, virkelig. Ja. Og så kører vi. Så skal der køres på. Push den. Du skal ikke ud over siden. Kom nu op med det bold lort. Montoya tries his luck. Keeper. Can only put it behind for the corner. Not on the money because the goalkeeper's caught it. Danger's gone. Okay. Stopped. Chipka. Makoto Hasebe. Jeg tror, der er en anden fuld fan, der sidder og synger Eintracht Frankfurt. Hvad fanden var det? Njovski. Nelson Valdez. That's a fine tackle. Sherdan Shaqiri. Now Rafinha. Du kan ikke spille den ind til en spiller, der ligger ned, jo. Good to know how much longer there is. This wasn't always the case, certainly when I started commentating. We've got two added minutes. Great interception. And it was an easy interception. Thiago. Du kan ikke fløjte. Nå, vi midt meget vigtigt angreb. Haven't yet got a goal to bring to you. 0-0 at half-time. Well, that is the half time. At the end of the half, has been 2-1. Vi har ikke nok boldbesiddelse, hvilket er sjovt nok. Mest er rimelig tydeligt, synes jeg, men ja. We're going to find out just how good the drainage is here in the second half. Been pouring again through half time, and it's still coming down in stair rods, really. Så kom ned i det felt. Second half gets underway. Plus en stjerne finder åbenbart. Jeg ved ikke lige, hvad jeg laver. Jeg løber med bolden, og lad os pakke den ind. Det var åbenbart det, de godt kunne lide at se. Så ringer vi lige telefonen hjem til mor og siger, vi scorede, og så tager vi lige samme dansen. Jeg burde nok ind have gjort dem lidt mørkere under for Columbia, når man tænker over det. Fucking kongeløb. Godt taget med for en gangs skyld. Og så bare stille og roligt ind i nærmeste hjørne. Igen, det er ikke for mig, at sådan set, at jeg scorer mål. Altså selvfølgelig jo, hvis vi vinder, er det bare endnu bedre, men... Så længe jeg scorer målene, så er det... For... Lad nu være med at løbe ind foran mig, din store mongol! Undskyld, men du løb ind foran mig, altså. Så. Det går for langsomt, det der, tror jeg. Fucking fordi I ikke finder afleveret til tiden, det er den eneste grund til at blive dømt offside på den her måde. Fair play to that defense, they were all in touch with each other, it was a good line that they held. Philipp Lahm. It's going to be a substitute now for Bayern Munich. Yassine Benzia. Oh, and goes the goal. Jeg prøver ligesom ikke kunne lige chippe den ind over ham og forbi ham. Det er et forsøg her, jo. Philipp Lahm.
and it's Robert. Well, he's got support here. This could be a chance. And he's in there with a header. Got to bend his run, I think, because that one... Han mister en rampemål, altså. The assistant on the far side. Men igen, så det er i hvert fald, chance på hovedstød, som jeg åbenbart vandt, som gav mig et eller andet gejl. Så bliver bedre til hovedstød. Anderson. Martin Lannick. Martin Lannick. Lidt med at tænke på fucking Lannister, hvis jeg hørte det. Alt for meget Game of Thrones. Jeg skulle sgu da lave en dværg, og så opkalde mig efter en på Game of Thrones. Kan nu være fucking tight. Tyrion. Tyrion. Tyrion, det er han tossen. Godt, det der. Hvad laver I? Åndssvage gorilla. Jeg skal jo fatte det meget, at stå for alt det hold her. Flum. Flum. Meyer. Flum, flum. Bayern Munich ready to bring on a sub. En sub. En subwoofer. Hvorfor skal den absolut ligge så langt der, altså? Hvad skal det til for? Jeg kan ikke løbe så hurtigt alligevel, jo. Der er ingen, der kan løbe så hurtigt, altså. Ikke engang fucking Wilson Kickhead eller sådan noget, altså. Martin Lannick. Hvor fanden er genpresset henne, drenge? Hvor er I henne? Hvad laver I? Altså, I kan ikke bare efterlade mig. Helt alene, altså. I skal ikke fælde mig. Hvad fanden er noget op og bakke der? Kom nu ind på plads igen med dig. Okay, nogle gange så er man kraftigt for langt lov, jeg ser på det her. Problemet er, at jeg hader at løbe sildan, som jeg skal det, fordi så jeg løber væk, når jeg løber væk mod målet. Jeg gider det ikke. Jeg har det der instinkt, at jeg skal løbe direkte mod målet. Det er det nemmeste. I en lige linje er ikke noget med at løbe udenom og alt muligt mærkeligt. Yes, det var ikke meget rød. Fedt, mand. Robin! Hvis det var dig, der lavede det der, så slår der ihjel. Jamen dog skin. Hvis det var... What? Jeg ved ikke, hvad fanden man siger. Det var vist en af de købte her i transfer nu, mener jeg. Oh well. It is offside. Offside. Hold med dig nu op. Hold nu op med dem offside hele tiden. Folk mulig mystisk, altså. Det er godt nok irriterende at se på nogen. Hvad skal den op til mig for? Helt præcis, hvad den skal jeg op for? Jeg er den mindste spiller i verden. Hvorfor skal... Altså. Sæt den, der spørger. Oh, he's through. In with a chance. Stort. Sættens. Så jeg gør det i hvert fald, hvad jeg kan om igen. Altså, det er ikke ligesom, at de bare står deroppe og ja, venter på bolden hele tiden. Hvad fanden er det? Hvem fanden kan nå den der bold, altså? Så er det fandme også på vagt, når det er sådan noget, der egentlig leverer til mig, altså. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige valgte at løbe den der. Antro Lewandowski godt kunne have taget et hoved, som det kun tog mig. Idiotski, er han gjort? Det ved jeg godt, han spiller den der op, jo. Det må være. Flum. It's going to be his throw here. 1 minute. I'm making a change now. Det bliver sådan, at der var nogen, der blev lidt sur over de 2 mil ude. Well read. At a key time for the team here. And the board shows 3 added minutes. Was a bit of space to play that into then, but I think the defender realized where the point of danger was and he got across to reach the ball. Arjen Robben. Robben. Hvad var pointet det der? Slut. And the referee has now called the halt. Much, much closer, Alan, than we ever thought it would be. And that's a credit. 1-0 på et lille sødt mål af mig. Som sagt, ja, så længe det er mig, der scorer, så er det sådan set vigtigt, for det giver mig større chance for at komme med i, ja, de vigtige kampe, Champions League og så videre. Så ja. Se om jeg får lov til at komme. Sådan der kamp. Træner, stadig på langt.
Nå, jeg kører lige ind til, ja. Ind til, ja. Kampen er slut. Ja, eller kampen er slut. Det er selvfølgelig indtil med, at det... Ja, det er den her episode, der er slut, den jeg prøver at sige. Nå ja, vi ses i hvert fald næste gang.